I dag skal vi se nærmere på en ny fantasy-serie, der hedder Spirit Animals. Spirit Animals foregår i den magiske verden Erdas, og Erdas verden strækker sig over det kæmpe landområde, I kan se her. I Erdas der er det kun ganske få, der har evnerne til at påkalde et såkaldt totemdyr. Når det sker, så opstår der et unikt bånd mellem dyr og menneske, der giver uanede kræfter. Langt fra hinanden, i fjerne egne af Erdas, der ser børnene Connor, Abeke, Melin og Roland alle det samme lysglimt, og 4 legendariske totemdyr dukker op. Uld, leopard, panda og falk. Det er dem, I kan se på forsiden. De 4 børn og deres totemdyr må nu slå sig sammen på en farefuld færd, for en mægtig ondskab fra fortiden rører på sig, og kun sammen er de i stand til at stoppe den. Først skal de lære at samarbejde med deres totemdyr og med hinanden. Men det er ikke så let at finde ud af, hvem der er ven og hvem der er fjende. Og for et af børnene, der er ondskabene tættere på, end man lige skulle tro. Til bogen, der hører der også et spil, man kan gå ind på internettet og spille. Bagerst i bogen kan I se, det er et udsnit af, hvordan det ser ud. Hjemmesiden er spiritanimals.dk. Der kommer 7 bøger i serien, og vi har de 2 første. Bog nummer 2 ser sådan her ud, og hedder Jaget. Hvis I ser på forsiden, så kan I se, at det ikke er den samme forfatter, der har skrevet bog nummer 2, og man har altså valgt, at det skal være en ny forfatter, der skriver hver bog i den her serie. Bøgerne bogserien her kan anbefales til alle, der har interesse i en god fantasy-historie. Og er man fan af Skyggens Lærling eller Percy Jackson-serien, så vil man i hvert fald føle sig godt underholdt her.